En præsentation af Martin. Han arbejder med iværksætteri og er iværksætter. Derfor startede han Amino i 2005. I hans fritid holder han foredrag og læser bøger. Han er flyttet til USA med hans familie. Han brugte de første 3 måneder på at få styr på familien. Altså med, hvor børnene skulle gå i skole og dagpleje osv. Og få styr på hus og bil osv. Efter de måneder var gået, fik han så styr på virksomheden derefter. Han har lagt rigtig mange videoer op på nettet, hvor han snakker om for eksempel, hvordan man får succes, hvordan man tager ferie osv. Han er en slags rådgiver. Han vil gerne hjælpe andre med at starte deres eget. Derfor lægger han alle de videoer op. Han har lavet en bog om sig selv. I bogen giver han gode tips og tricks til iværksætter. Han siger, husk, at der kun er én ting, der står mellem dig og succes her i livet, og det er dig selv. Så giv det en skalle og gør det i dag. Så har vi opgave B. Introduktion. Hvilke gode råd giver Martin Thorborg til præsentationen af forretningsidé og anvendelse af forretningsplan? Hvis det er til banken, ligger der skabeloner på hans egen side Amino, og der ligger links til de skabeloner, og han siger, at man skal præsentere det for den rigtige målgruppe, og så skal man tænke over, hvad det skal koste, og hvad for nogle fremtidsplaner man har. Iværksætteren og investoren. Hvilke fordele og ulemper mener Martin, at der er ved at have en investor i sin virksomhed? Fordele. Investoren er i virksomheden for at putte penge i den og skabe vækst, så han kan få pengene igen. Ulemper. Investoren klager over, at der ikke er overskud, og han er der ikke bare for sjov. Investoren har krav på at få alle regnskaber og budgetter, og skal indblandes hver gang man får en ny idé til firmaet. Der er ingen investor, der giver penge, hvis firmaet ikke allerede kører godt. Hvor god er min idé? Hvilke gode råd giver Martin til at få afprøvet, om ideen kan bære? Han siger, at man kan skrive det ind på Amino, man kan spørge folk på gaden, man kan snakke med ens forældre og venner, og så kan man forklare sin idé og sine forventninger. Hvor rigtig er min idé? Hvorfor sammenligner Martin iværksætteri med ekstremsport, og hvor I består kigget ved iværksætteri ifølge Martin? Martin forklarer, at han får et sus, når han får en god idé, og det beskriver han, at det er ligesom at stå på snowboard. Han får en berusende følelse, når han får en idé, der sidder lige i skabet. Succes. Hvordan definerer Martin det at have succes som iværksætter? Martin mener, at for at have succes, skal man have tjent mange penge på sin idé. Og han mener, at der er 3 ting, der viser, at en idé har været en succes. Og det er, at der er penge i det, det er sjovt, og det gør verden til et lidt bedre sted. Den første medarbejder. Hvilke forventninger kan iværksætteren med rimelighed have til sin første medarbejder? Man skal ikke være urealistisk, når man vælger en medarbejder. De skal have lidt engagement, og man skal justere sine forventninger. Opgave C. Vurdere. Martin har vist, hvad han gerne vil, og er gået efter det med hele hans hjerte. Og han har ført sin drøm til virkelighed, og derfor er han gået efter den.